kartofler er en af de afgrøder, der betaler allerbedst for vand. Det er sådan, at den fordamper også rigtig meget vand. Hvor man normalt siger, at en solskinsdag fordamper 4 mm, der kan man godt have 5 mm i kartoffel. Den er sådan typisk 25% ekstra i fordampning. I vandingen er med til at køle sidste sommer, der var det næsten ikke nok mere vand, fordi den kan ikke lide høje temperaturer. Det er utrolig vigtigt at vande den, og man må selvfølgelig ikke overvande den. Det er der også mange, der prøver. Og det er derfor lige med at ramme det der. Det skal man sjuske lidt og gætte lidt. Og det drejer sig om, det er jo simpelthen at få kartoflen holdt den i vækst. Det er jo nu her, hvor sollyset er, at det er vigtigt. Så nogle sorter kan godt tåle at vente efter regn, og andre kan ikke. Og det er en såkaldt indtrækningsmaskine, hvor maskinen står fast ved hydranten ved enden, og så slæber man slangen ud, og i det tilfælde her, der er 600 meter. Nogle af de her mobilmaskiner, der kører selve rullen og kanonen ude i marken. Den kan køre lidt om i hjørnet, og den kan lave 8-tal og sådan ting. Den her, den kun trækkes lige ud hjem igen. Men den til gengæld er mere skånsom i mark her. Vi hænger trykskader. Nogle af de store maskiner, de er tunge. Og den her, den står så 17 timer nu her. Det afhænger af længden af marken. Og så hvor meget vand man giver, og hvor stor en pumpeanlæg det er. Vi har pumpeanlæg, der giver ned fra 30 kubikmeter i timen til 90 kubikmeter i timen.